Hej og velkommen til Naturama. Vores argentinske hornfrø lever nede i Sydamerika, Argentina, lidt som navnet angiver, men også i Uruguay og i Brasilien. Og det er en relativt stor frø, den bliver en 16-17 cm fra hoved til halen, når den er fuldvoksen. Den bliver kaldt en hornfrø på grund af den store øjenlåg, som man kan se, der ligesom stritter op som to horn over øjnene. Og det er simpelthen et grådigt rovdyr, der vil spise alt, hvad den kan have i munden. Og den vil egentlig også forsøge at få ting i munden, som den ikke kan få ind, fordi den er så grådig. Og det resulterer altså også nogle gange i, at de her frøer, de slår faktisk sig selv ihjel ved at prøve at spise dyr, der er så stort, at de faktisk bliver kvalt i det. Den er kategoriseret som værende tæt på truet, men nærmer sig en status som sårbar, og det er primært på grund af forurening fra landbruget i området. Man kan sige, på trods af dens navn, den argentinske hornfrø, så er den faktisk efterhånden blevet ret sjælden i Argentina. De her hornfrøer, de jager ikke sådan i traditionel forstand, men ligger egentlig bare stille og venter, halvt gravet ned, som man kan se her. Og når der så kommer et bytte for tæt på, jamen så springer de frem, og så snapper de det. Og det er primært insekter, som de tager, men de kan også forsøge sig med små mus, eller små frøer, eller edderkopper, hvad der lige kommer forbi.